penis og lidt mere penis. Ej, går du til penis for helvede? Hvad fanden er der gang i? Ej, miau! Nu fanden! Ej, nu kæft for helvede. Og røv, mand. La la la! Du må ikke bare rende min blande! Se på mig! Jeg har været mand! Og for helvede, hvad er du gang i? Jeg har bare de vildeste hemorrider op i røven! Say what? Hvad? Jeg er Jackie Chan! Hoi, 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 hoi! Jeg elsker pæk! Vil du ikke nok være sød? Giv mig din pæk! Vil du ikke nok? Nej, du er ikke god! Hold kæft for helvede! Jeg fucking ikke! Hvor? Jeg har Giv mig din pæk! Du skal holde din kæft! Nej! Du skal holde din vagt! Giv det nu! Nej! Og nu kæft! I fucking ost! Du skal holde din kæft, din fedlort! Hvad er det egentlig, du laver? Du skal ikke samle de dyr op. De er fulde af pæksvin og diarré og sådan nogle ting.